Ja, da han vil give mig en flad, så trækker jeg mig til side, og så kommer i boksestilling, og så trækker jeg min højre. Han går og dækker sig helt ned. Der er ikke nogen steder, jeg kan slå ham. Så sparker jeg ham lige på låret, og så ryger han ned. Så løber de efter mig alle 6. Og så trækker jeg det kniv. Nogle af dem havde kniv på sig. Så jeg tænkte, hvis de får fat i mig, så er jeg dræbt. Jeg hedder Ali Hussein, og jeg er 22 år. Jeg bor ude i Tingbjerg. Der har jeg boet næsten 17 år. Efter 9. klasse, så gik jeg lige direkte i HTX. I slutningen af 2. år, der kunne jeg mærke, der gad jeg ikke mere. Jeg gad ikke mere at læse, jeg gad ikke noget. Min far sagde til mig, Ali, tag dig sammen. Du kan godt læse videre, og det er godt for dig, jeg ved ikke hvad. Og han prøvede at bakke mig op og sådan der. Men jeg sagde til ham, far, jeg kan ikke mere. Så stoppede jeg. På et tidspunkt så mødte jeg nogle ældre personer. Og jeg begyndte at gå med dem, og jeg lærte dem at kende og sådan noget der, ikke? Så siger de til mig, Ali, vil du ikke hjælpe os? Så siger jeg, jo, med hvad? Så siger de, ja, men vi har lige de 2 tasker, de skal, til Sverige. Jeg siger, okay, hvad er der i dem? Og sådan der. Ja, men det er lidt kasser sådan der, ikke? Nå, okay, fint nok. De kørte mig til skibet. Jeg var sammen med en ven. Han har også 2 tasker. Og så lige pludselig så var politiet og det der 12, ikke, og sammen med deres hunde. Og stopper de os. Og så deres hunde begynder at snuse til vores tasker. Så tog de taskerne, de åbnede dem. Ja, men det er narko, og jeg ved ikke hvad. Så hallo, det er ikke narko. Og jeg siger, jo, det er narko. Det første, jeg fik igennem hovedet, det var min far. Hvad han ville tænke på om mig, ikke? Hvis jeg kom ind og sidde. Vi får 2 års betinget dom. Min far han fandt ud af det, han fik det at vide. Han var sur på mig, ikke, og i taget, men han sagde til mig, Ali, jeg håber, du har lært dine fejl. Du gør det ikke mig, sagde far. Der har jeg, du burde ikke sige, jeg ved det godt. Jeg arbejdede 1 år, forskellige arbejde, ikke? Og så lige pludselig tænkte jeg, nu skal jeg have en uddannelse. Så tog jeg på teknisk skole. Og så på vejen derover så havde jeg sat 3 muligheder for mig. Murer, tømrer eller VVS. Jeg valgte VVS, og så skrev jeg mig på, og så var der en måned til. Og så tænkte jeg, Ali, der går en måned, ikke? Og så kommer du ikke i skole, det ved jeg godt. Så gik der den måned, ikke? Og så den dag, jeg skulle møde op, så var jeg i skolen klokken 8, så var jeg der. Zink er kunst, når du skal lave det sådan, ikke? Når du skal sætte nogle rør op, det er også kunst. Du skal tænke, det er lige, hvordan du skal trække det, når du skal trække flere, rør gennem nogle værelser og sådan der, ikke? Der skal du tænke, hvordan det ser pænest ud, og hvordan og hvorledes, og du skal trække dem igennem under det bjælke og under dit og dat, ikke? Det er spændende. Hvad? Jeg mener, det er den der snakker, det får I straf næste gang, okay? Okay. Jeg har vundet, rigelige kampe. Jeg har vundet 12 kampe, jeg har tabt en gang Danmarksmester, 2 gange Sjællandsmester. Så jeg vil gerne nå så langt jeg kan, ikke? Mikkel Kester og længere, hvis det jeg kan nå, ikke? Da jeg startede boxing, så var der en træner, der træner og sådan, ikke? Og så fik jeg noget viden. Så vil jeg også give noget af det viden, at det jeg har lært til andre, ikke? Så de får gavn af det, ikke? Kom, du er ikke træt i den, kom nu. Er du hurtigt? Boxing er en god sport, fordi du får al din energi brugt derude i klubben, ikke? Så du har ikke noget at bruge ude på gaden. Nu er jeg på skolebænken i 3. forløb, og der er det hårdt, fordi det er 3. hovedforløb, og det er næstsidste, ikke? Hvad skal din kaffe? Der er lidt mælk og lidt sukker i. De siger til mig, ja, men vi skal have en radiator derovre, ikke? Hvilken størrelse skal det være? Giver det lidt mening? Ja. Altså, en radiator, som er dobbelt så stor som de 2 andre, fordi vinduet er dobbelt så stort, ikke?
Vi skal læse og læse og læse. Jeg kan stadig ikke lide at læse sådan rigtigt. Men nogle gange, så synes man, det kan jeg bruge. Man kan bruge tingene, ikke? Men ikke nu. Om et år, eller 2, eller om en måned. Der ved man ikke, hvornår man kommer til at bruge det, ikke? Da man var ung, der havde man en hel masse i hovedet. Man vidste ikke, hvad man skulle tænke, hvad man skulle lave. Man ville ud og rejse og opleve verden og sådan der. Jeg ville være en fighter, jeg ville være en thai-bokser, rejse til Thailand og ville kæmpe derude. Men det blev ikke til noget. På et tidspunkt så tænkte jeg skal være politibetjent, og man så film og sådan noget, ikke? Og det skulle jeg bare være, jeg vil ikke være ligesom dem og sådan der, ikke? Men det blev man heller ikke. Men heldigvis nu er jeg kommet fast et sted, ikke? Så vil jeg blive færdig med min uddannelse, og så arbejde med det, og så se, hvad tiden forventer mig. Ikke? Anden nummer